Jeg har det godt med at slutte med en sejr. Jeg har det godt med at slutte med tre sejre i træk. Det er en fantastisk måde at slutte på. Jeg vil sige tak for en masse god år, jeg har haft der både som 17, som 19 og nu som senior her i Borg. Så jeg synes, det har været en fantastisk periode. Jeg har udviklet mig utrolig meget. Hold har udviklet sig utrolig meget. Han har været en rigtig vigtig træner for mig i min fodboldkarriere siden U17. Og så han har været utrolig vigtig for mig, faktisk gjort mig til den fodboldspiller, jeg er i dag. Så jeg har kun positive ord at sige om ham. Han er god til at holde de unge sammen og til at udvikle holdet og udvikle de unge. Og det er der jo heller ingen tvivl om, at vi har et rigtig ungt hold osv. Og det har han helt sikkert været en af de bærende faktorer på at skabe det her op. Som jeg drømte om, vi slutter det her forløb af med de her drenge, som har fyldt meget for mig i de sidste mange år. Så det er helt perfekt. Meget forløsende, også i forhold til det år, vi har været igennem. Enormt vigtigt, at holdet vinder, og jeg er super glad for, at det er mig, der ligger sidst. Det viser bare, at vi har tro på tingene, og selvom vi har mega mange chancer i dag, som vi ikke har fuldt, så viser det, at vi er ved til sidste. Men altså, det begynder at se rigtig godt ud, synes jeg, og vi begynder at finde hinanden lidt bedre, end vi måske gjorde tidligere i sæsonen. Så det selvfølgelig kan man sige, det er ærgerligt, når vi egentlig topper nu, at sæsonen slutter, men jeg tror, at vi har brug for den her pause til lige at ryste holdet bedre sammen. Jeg synes, det var godt, at vi fik lagt spillet op og fik spillet lidt mere kynisk, så vi var klar både i forsvaret, og så fik vi styr på vores afslutninger. Ja, scoret. Ja, men nu har vi har lavet det her generationsskifte, og det er jo, som vi har set på de sidste tre kampe, det er et utroligt stærkt hold. Der er et sammenhold herude, som man ikke finder mange andre steder, og vi skal bare bygge på, så er jeg sikker på, at de kommer til at ligge helt oppe i den her kvinde. Så jeg ønsker drengene alt held og lykke.